endelig tid igen. Vi skal spille tre på strip med fodboldspillere, og for første gang så har vi begge mod Kraus. Okay. Og jeg har også sikke en matchup, vi har samlet i dag, mine damer og herrer. Velkommen til, boys. Tak for det. Tak for det. Begge har fundet ud af, at Kraus han er faktisk den, der har flest all-time sejre i det her. Så der bliver svært at tørre her i dag. Det er kun anden gang, begge han er med. Første gang var mod Simo. Kraus, er niveauet faldet, eller hvad tænker du? Nej, jeg kommer jo til at steppe op nu. Ah, okay. Okay. Jeg vil sige, Kraus, han har... Kraus har altså hedder nogle random navn igennem tiden i det her. Ja. Så. Vi har tre forskellige plader, og den første, den burde være ret nem. Så bliver det lige en lille smule sværere, og en lille bitte smule sværere. Vi når ikke en vanvittig sværhedsgrad, men vi forhåbentlig bare stadig spille noget kryds og bolle. Lad os se, om Kraus kan udbygge føringen, om jeg kan komme op på leaderboardet, eller om begge skal kravle videre. Så er I ready? Yes, yep. Okay, vi har første plade, og alle får selvfølgelig lov at starte. Men første plade, der får... Vi kører nærmest det her leaderboard, og begge, der ligger du faktisk ned. Så du kan få lov at starte, så kører jeg 2, wow. Og så kører Kraus 3. Okay, wow. Husk lige at fortælle, at jeg kun har været med en gang før, så, og det er derfor. Jamen det... Ja, det er klart. Det kommer dig. Nå, er I ready? Yes. Yes. Første spillerplade, den kommer her. Og jeg har ikke nogen anelse... Er det Bundesliga titel nu til højre? Det ligner det ret meget. Ja. Det ved jeg ikke. Så kunne det ikke... Er det? Prøv lige at vente. Ja. Nej, det er ikke en Carabao Cup, det er sådan en lille satan. Jeg tror, det er Bundesliga-pokalen. Ja, det er Bundesliga-pokalen. Og så er det selvfølgelig Premier League også. Okay, ja. Og det er mig, der starter, siger du? Du får lov at starte, ja. Nu er det helt, mærkeligt at skulle have, hvad hedder det, god tid jo. Men, det er rigtigt, men du har god tid. Ja. Men jeg synes, at jeg er bare dum. Om du er dum? Altså, den her jo, det er jo den nemme, og jeg synes bare, jeg sidder og struggler. Seriøst? Ja, det gør jeg faktisk. Damn. Nå, jamen, jeg starter et sted, og så siger jeg... Leverkusen, Tjekkiet, og så siger jeg Adam Lushek. Okay, bro. Tag nu bare chic. Lad være med at tro, du er noget begge. Jeg kan godt lide, du kører lidt ud af... Det er det. Kraus sidder og tænker chic. Hvordan skræmmer jeg ham? Det gør jeg ved lige at tage en anden. Jeg kan godt lide det. Jeg har faktisk også en tredje deres reservemålmand. Ja, okay, det gør mig bange. Nej, vi gør det. Okay, hvor vil jeg hen? Jeg burde jo virkelig gøre sådan noget, men den ligger bare i hjørnet. Jeg tror, det er fordi, den heller ikke kan lide mig. Hvis jeg skulle gætte. Man vil jo egentlig gerne ind i midten, yeah. Men jeg ved ikke, hvor mange af dem jeg sådan oprigtigt kan. Også fordi jeg tror, jeg har én til FCK i Tjekkiet, men jeg er slet ikke sikker nok til at tage ham. Så jeg ved ikke rigtigt. Okay, jeg tager Premier League og har vundet, har spillet i Arsenal eller vundet Premier League. Ja, yeah, you get the point. Jeg tager Titi til Angri. What up, Kraus? Jamen, hvor fanden skal jeg... Skal man blande sig ned ved jer, eller skal man køre sit eget show op i hjørnet? Okay, lidt ego-tripper måske? Det er lidt det, jeg tænker. Jeg prøver at være... Okay, vi prøver noget her. Jeg tager Bundesliga-titel og Liverpool, og siger Xabi Alonso. Har han vundt? Ja, Bayern selvfølgelig. Yes. Ja, så siger jeg Arsenal, Tjekkiet, og så siger jeg Thomas Musicki. Det er ikke fair. Det er Magai, så tager du bare Magai. Ja. Det er ikke i orden. Nå, jamen du får den så. Det er 3 på stryb. Nu skal jeg jo så lugte alt andet bag, det gider jeg ikke. Er det ikke faktisk mig, der skal det? Jo. Okay, så er jeg jo nødt til at skyde på ham. Altså ham, jeg har, som jeg ikke er sikker på er fra Tjekkiet. Det håber jeg lidt, han er. Udtaler det forkert, så må I rette mig. Men jeg går med Pospik. Ja, det er rigtigt. Ja. Okay. Ja, selvfølgelig. Damn. Gammel højreback selvfølgelig i FCK. Come on. Okay. Kraus? Ja. Du kan fortsætte dit show, kan man sige. Det kan jeg nemlig gøre. Når man siger, vedkommende har spillet i den her klub, er det så bare, at de har været i klubben, eller skal de have en officiel kamp for klubben? Gerne have spillet der. Altså Sancho tæller ikke for City. Jamen, det er lidt det. Kunne du egentlig tjekke det, Kraus? FCK? Nej, faktisk ikke. Altså... Okay, altså... Jeg var ret sikker på, at jeg kunne den, og jeg var ikke sikker på, at du kunne den, så jeg blev nødt til at tage den. Men nu har jeg bare allerede fucket mig selv, jo. Altså. Jamen, det er også lidt det. Jeg tjekker lige Pospik. Det var også ham, jeg havde tænkt mig at sige. Ja. Yep. Yep. Hvor er du henad? Jamen, hvor fanden er jeg henad? Du kan jo ikke rigtig køre skråt. Du er lidt tvunget til at køre hen, eller noget. Jamen, det er lidt det. Jeg prøver bare lige at tænke, fordi... Selv hvis jeg tager en af dem, som jeg kan, kan jeg så den, så jeg får 3 på strid? Det er jo et godt spørgsmål. Ja, det. Du er nødt til at presse dig på tid, Kraus. Fuck. Okay. Skal vi gøre det? Okay. Jeg prøver at fuck lidt med jer. Jeg tager Chelsea, Leverkusen, siger Kai Havertz. Okay. What the fuck? Hvad fanden skal jeg gøre? Jamen, Begge, du skal ikke komme her, fordi så tager du bare et af dem, så kan du vinde 2 steder. Nej, det går ikke der. Nej, det er rigtigt. Det er rigtigt. Jeg har også lidt i problemer lige nu. Og hvis jeg har brug for lidt mere tid til at tænke på de andre. Det. Men det er den nemmeste plade. Jamen, for helvede. Det er det, der er sådan lidt, det er lidt skræmmende jo. Ja. Men jeg siger Arsenal. Og Chelsea. Må man tage den samme? Men du siger Arsenal Chelsea? Nå, du må godt sige Kai Havertz, hvis det er du. Jamen, jeg siger William Gallas. Ej, ikke det svin, mand.
Hvad er du mod ham? Han var dum. Bro havde nummer 10 som centerback. Ja. Den går ikke. Nå, okay, men den her, den er jeg bare ikke rigtig så glad for. Altså, hvem fanden, der har vundet Premier League og spillet i FCK? Mm. Fordi, altså, så, jeg tænker, de store sådan Schmeichel og sådan noget, det har jo været Brøndby. Og hvad fanden der ellers lige skulle have været? Men den er ret vigtig at få, for så kan jeg faktisk køre på den to gange. Altså, jeg tror, jeg har en. Den har man heller ikke sikker på. Nej. Altså, hvis du kan den der, JK, så kan du vinde tre steder jo. Jamen, tre? Ja. Ja, det kan jeg tænke sig. Ja. Eller kan jeg? Ja. Jeg kører den der med Leverkusen og Champions, eller Premier League, og så kan jeg køre FCK, Chelsea. Jamen, du kan vel også køre FCK og Leverkusen, er det ikke også? Aha, fint? selvfølgelig jo. Jo, true. Ja. Jeg ligger faktisk okay, hvis jeg får den her, så ligger jeg godt. Men hvis jeg ikke får den, så er det GG. Mm. Men hvad fanden, FCK og Premier League? Det er lidt et fint tempo det her, når man er vant til 15 sekunder. Ja, men det her synes jeg jo faktisk, det er også sværere end det, vi gør online. Ja, ja, altså, det her er den nemme. Undskyld. Jeg er oprigtig ikke sikker. Jeg har sådan nogle navne på vennen, men jeg er ikke sikker på, at de har vundet Premier League. Okay, det kan godt være, jeg lige skal have varv. Jeg bliver nødt til at køre et andet vej. Okay. Og så satse på crowdsporten. Jeg skal nok tjekke op på det. Det er Premier League og Leverkusen. Mm. Mm-hmm. Og jeg siger Michael Ballack, om han har vundet i 9 sæsoner. Oh. Om han overhovedet har været der og alt det der. Vi vandt ikke Premier League i 09, vi vandt 10. Nå. Nå, men jeg ved ikke, om han har været der. Let me du tjekker begge. For jeg var sådan, han vandt. Kan have sådan, nej. Han vandt i 9-10. Vi tager den. Wow. Lykke med det. Fuck. Kraus, nu skal vi have lukket ham to steder jo. Ja, hvor er det han? Shit, jeg kan sgu da også vinde nu. Ja, det er sgu da dig, der kan vinde. Det er sgu da dig, der skal lukke. Yeah. Jeg ved sgu da ikke, hvem der har vundet Premier League med, og FCK. Nej, virkelig? Jeg har ingen fucking idé. Jeg følte mig så dum. Nej. Jeg har det heller ikke. Altså, jeg har et navn. Jeg tror bare ikke, han var med. Jeg tror legit, han har skiftet sæsonen inden, at den her klub vandt. Men hvis jeg ikke kan komme på andre, så gætter jeg ham. Og for helvede, det er Kraus' tur. Jeg ved ikke, hvorfor jeg sidder og... Ja, det er jo fint, hvis du har et navn klar, kan man sige. Ja. Hvad med... de har jo haft så mange, der må være en eller anden... Det er der jo sjovt nok, men... En eller anden, man lige... Det er der. Der lige sådan... Jeg skal jo sige snill og FCK-fan, så det er sikkert nemt for ham at hive frem. Ja, så det er nok måske nogle niche-navne. Det er stadig det der med at vinde i Premier League. Ja, det kan jeg et eller andet. Også fordi jeg begynder bare at tænke danskere, og det er sgu begrænset med danskere, der har vundet den. Okay. Ja. Der er en, der er nødt til at tjekke op, eller gør det selv, eller whatever. Jeg prøver at gå med Jesper Grønkjær på Premier League FCK. Ja, det var også ham, jeg overvejede, hvis det var. Men jeg tror sikker. Bare, at han nåede at skifte i 4, og vi vandt den første 5. Jeg er ikke sikker. Ja, nemlig. Det var 100% de helt samme tal, jeg havde. Jeg tror ikke, han var med i 0-5. Nej, han har aldrig vundet noget med Chelsea, så vidt jeg kan se. Ja, okay, fint nok. Så er det godt, jeg gik med ham. Og han var altså også mit bud. Det må jeg bare sige. Nå, jamen okay. Ja, der kan man bare se. Ja, det gør også lidt til dig bag. Ja, og du siger sådan noget, men, og du siger også for eksempel FCK Liverpool. Der skal det være en, der har spillet kampe for dem. Det tror jeg. Det tror altså, du. Det vil jeg jo gå ud fra. Det finder vi ud af, når vi ser svarene til sidst. Ja, det gør. Men det er noget lort, Kraus, fordi nu kan jeg også vinde. Hvis jeg ikke vinder nu, så vinder han. Ja. Ja. Nå, ja, for fanden. Så det er sgu noget ged. Ja, men mindre du... Nej, du kan sgu da bare lukke ham. Ja, nå, tage, du kan vinde to. Ja, du kan. Han kan vinde tre steder. Jeg kan faktisk vinde tre steder. Ja, jeg har ikke engang set over et nede i højre. Nej, for helvede. Åh, jeg sidder og tænker sådan... Det er jo faktisk lidt dumt, så jeg har faktisk ikke set, at jeg ikke kan vinde to steder. Eller jo, to, men ikke tre. For helvede. Ja, yeah. Men jeg får nok ikke FCK Premier League. Ja, det er derfor, jeg er sådan, at du skulle ikke have lukket dig. Nå, GG. Så jeg begge, du skal vinde, eller så vinder jeg. Det kan jeg lige så godt sige. Ja, jeg forstår. Jeg sidder bare og tænker... Ellers spiller jeg taktisk. Jeg tænker på gamle FCK-spillere, man. Det er sikkert en eller anden målmand. Rob Målsen. Han har jo bare ikke spillet i gode nok klubber, så nej, det er vildt. Det er den næste år. Jeg har seriøst ikke noget sådan godt bud. Nej, jeg kan ikke lige komme i nærheden af. Så jeg siger, hvad er det overhovedet, jeg skal? FCK Premier League. Jeg siger... Kraus, tjekker du op? Jamen, sure. Jeg skal lige komme på et navn. Ja, men det er bare... Hvor er vi henad? Jamen, jeg ved ikke, vi er lidt sådan lidt over det hele. Jeg har tænkt på Lars Jakobsen, han spillede i Blackburn, men det var lige lidt efter, de vandt. True. Niklas Jensen, han spillede bare heller ikke i gode nok klubber. Nej, Brede Hangeland igen, ikke gode nok klubber. Linderoth spillede kun i Everton, de har i hvert fald ikke vundet, det er ikke helt sikkert. Nej. Så hvem pænder der tilbage? FCK? Altså, ja. Jeg synes, Jesper Grønkjær, det var det bedste bud. Det synes jeg også. Men jeg siger fucking Peter Schmeichel. Ja. Jamen, det er oprigtigt, det, altså, det er et godt bud, at han også har været i FCK. Ja.
Ja, men det skal jeg ikke kunne sige, om det er rigtigt. Jeg tror nok mere, jeg havde sagt bare Kasper, hvis det endelig var. Det er bare Kasper, han har været i England hele sin ungdomskarriere. Så... Ja, men jeg tænkte også, at hvis han lige skulle have været afsted, så var det sikkert FCK en kamp eller to. Så vidt jeg kan se, så har Peter Schmeichel på intet tidspunkt været i FCK. Skandaløst. Og jeg kommer også til at tænke på, eksisteret FCK overhovedet, da Schmeichel... kom frem i Danmark. Altså, kom, det er godt sagt. Ja, det er det. Altså, så måske har han spillet i KB eller et eller andet, men ikke... Nå, okay. Jamen, der må vi lige glæde os til pladen. Så, jamen, så skal jeg jo bare vinde. Ja. For helvede. Det bliver ikke på FCK. Det kan jeg godt sige. Jo, kom nu. Kom nu. Prøv lige. Bare lige en gang. Prøv lige. Okay, så gør jeg det. Nej, chancen. Men oprigtigt, jeg aner ikke, hvem det er. Så jeg glæder mig til at se det. Men vi kører... skal vi tage Bundesliga Chelsea, eller skal vi tage... Men vi undgår Arsenal. Jeg skal ikke lide en Arsenal-merchant. Vi tager Bundesliga Chelsea, og så går vi med Arjen Robben. I like that. Ja. Er du sikker på, at han har vundet Bundesliga? Jeg har et bud. Jeg har en idé om, at han har vundet et par gange. Hvis jeg skulle gætte. Jamen, tillykke, ja. JK. Tillykke. Kom nu. Hvor er det vigtigt, mand. Nå, det var første blad. Ja. Og nu skal vi se nogle løsninger. Wow. Are you ready? Ja. Bang. Amate! Nej, Yeah. Oh my god, det er rigtigt. Det er rigtigt. Han vandt i 16. Vi kunne godt, så passede det ikke det der med, at man skulle have spillet for klubben, fordi jeg tænkte nemlig Gravatter og FCK. Det var præcis den samme, jeg gjorde. Okay, der havde jeg bare Christian Bolden. Nå, ja, okay, men det var derfor, jeg ikke gik med Gravatter der. Men okay. Se, det var de tre Leverkusen-tjekker, jeg nævnte. Kom op. Ja, du har et andet for det Leverkusen der, må man jeg sige. Jeg spiller med dem i fodboldmanager lige nu jo. Det var også. Så det er også lidt faktisk vildt. At i Premier League Arsenal, der er Rosicki en af de tre vinder. Det kan jeg godt lide. Ja. Jeg tror også ikke, han har vundet Premier League med Arsenal. Nej. Hvad? Nej. Overhovedet ikke. Han var der i Tyskland dengang. Ja. Men han har tjekket, så han har nok bare lige copy-pastet den hurtigt der. Ellers, ja igen, det her det var også den nemme plade, så det var bare lige den der Amarte, der lige skulle fucking... man, Amarte, mand. Jeg tænkte ikke på om et sekund. Nej, overhovedet ikke. Altså, jeg tænkte basically også kun dansker, og det gjorde det sådan nok lidt svært. Så. Nå, det var plade nummer 1. Lad os hoppe. God plade. Ja, det må man sige, Plade nummer 2. Er I klar? Ja. Det bliver så mig, der starter. Og så er Kraus 2 og begge 3'er. Nej, prøv lige vent. Man rykker bare én ned, gør man ikke? Jo, så, nej, du startede også, så du rykker tilbage udefra. Okay, så vi kører. Mm-hmm. 3, 2, 1. Og hell nah. Se, der er vi ude i noget fedt. What? Nej. Actual fuck. hvad er det for en pokal, den derovre? Det er vel Europa League, ikke? Det gjorde det ret meget. Jeg kan ikke nogen af dem, tror jeg. Bro, jeg er cooked. What the fuck er det her? I am cooked. Den er medium. Nej, den er ellers sværhedsgradet. Den er different. Nå, jamen Jeg ved ikke, hvor jeg skal starte den. Er du flyvende her, føler du? Ja. Så er du vel. Eller det er jo lige indtil jeg skal tænke ordentligt. Lige nu der sidder jeg bare og tænker, det er fucking random, det er lige mig. Mm-hmm. Men jeg skal lige se, hvor I går hen jo. Fordi... Ja, jeg går hen, hvor jeg kan ordentligt. Jeg siger West Ham Europa League vinder, jeg går med Declan Rice. Ja, så er vi ligesom i gang. Må jeg lige spørge om noget? Ja. Hvad så? Var det ikke Conference League, han vandt? Oh my god, det var det jo. Jeg kan ikke rigtigt, jeg glemte, der var 3-2. Jeg skulle lige til at sige, fordi West Ham, de spiller sgu da ikke i Champions League. Oh my god. Så fjerner mig igen. Jeg oprigtigt, jeg havde ikke glemt, der var 3. Hvem går også op i den turnering? Det gør Declan Rice jo, han har vundet den. Jamen, han går ikke op i den, åbenbart. Han skulle have det jo sagt. Høj til mig. Forresten, det er bare Conference League, så ikke tag den, hvis der står Europa League. Pisse os, så har jeg ikke noget. Wow, okay. Nå, jeg har en. Jeg siger AC Milan Europa League, og jeg siger... Vendelig lidt. Det er ikke Conference League. Vendelig lidt, var han med? Det finder vi ud af. Du skal ikke hjælpe med. Ja, jeg vil også vide. Nej, jeg er faktisk i tvivl. Jo, han var med. Okay. Jo, Loftus-Cheek. Nå, for Chelsea? Ja, for han scorede mod... Han scorede i semifinalen, da vi var der. Så det er han bare med. Det er sgu 99%. Fordi du siger, han scorede i semifinalen, og så er du 99% sikker på, at han var med. Jeg kan afsløre, at han var med. Okay, tak, Vic. Ja, hvis jeg overhovedet får et navn på bladet her, så er det faktisk, tror jeg. Okay, jeg går ind i midten, og så siger jeg AC Milan, Atalanta, og siger Charles Di Cattelare. Ja. Selvfølgelig. Vi cooked der, JK. Vi cooked der. Ja, altså igen, jeg ved jo godt, at han har spillet der, men jeg havde aldrig heddet det. Så er det undertegnet. Husk på, det er Europa League. Det er Europa League, jo. Den er Sevilla sagde mange gange. Det har det. Du skal bare finde én spiller. Én spiller. Ja, det siger du jo godt nok. Det kommer jeg nok ikke lige til.
Vi skal ind i midten jo. Ja, altså, Milan, det er jo en stor klub for helvede. Så jeg ved, ham er han tæller, det ved jeg. Han har, han er registreret tidligere på bordet. Ikke i dag, men den før i tiden. Så jeg siger Milan Marseille, og så siger jeg Aubameyang. Ja. Det er ikke kønt, det er ikke godt, men vi er der. Men det er lidt arbejde. Jamen, der var ikke nogen af jer, der nogensinde har kørt den vej jo. Så det siger lidt om, hvor desperat jeg er. Man sige. Ja, ja. Ja, det er jo interessant det her. Det er sygt interessant, Kraus. Det er din tur. Kan jeg? Du skal bare tænke på begge, kan. Fair point. Men jeg føler også bare, Sevilla og Europa League, den skal jo være så oplagt. Ja, jamen der er også mange jo. Men er du nødt til bare at nævne en eller anden... Det kan du også godt, Kraus. Sevilla, okay. Det vil sige, det, selv jeg kunne, ja. Men jeg skal ikke i den side, kan du godt se. Jeg har låst mig et andet sted. Det kan jeg godt se. Mig Europa League, vi er færdige med hinanden. Jeg er Champions League nu, jo. The champion. Men du skal overveje, jo længere tid du bruger, prøv at se, hvor stille begge han er. Det finder sig at try hard. Jamen, det kan jeg selvfølgelig godt se. Han er en fucking bums. Hvad er det for noget at sige? Hvad er det for noget at kalde mig en bums, som om jeg ikke er her mere? Nej, jeg, ved du hvad for fanden, han må have været der. Jeg siger Europa League, Sevilla, og jeg siger, hvad hedder han? Llorente. Fernando Llorente, ham der spillede i Tottenham. Ja, tjek. Ja, gør det. Jeg ved, han var... Det var ikke lige ham, jeg havde tænkt på. Han var i Sevilla i sådan midt-tierne, og de vandt den vel. De vandt den i 16, kan vi sgu lige opholde. Jeg kan fortælle, at... Han har skiftet meget rundt, så... Llorente har vundet Europa League. Okay, tillykke, Kraus. Come on, da. Og blev nummer 2. Hvad? Okay. JK, tror du, Kraus han har den med Europa League og Roma? Ja, må jeg google 2 sek? Nej. Hvad mener du, Kraus? Umiddelbart svare, ikke. Ja. Hvis det ikke er en tidligere Chelsea-spiller, så nej, så tror jeg det ikke. Men der er jo... Ja, det er det, jeg ved, men jeg tror ikke, de har vundet med Chelsea. I don't know, man. Ved du det ikke, Kraus? Du ved det ikke, eller? Nej, det er jo det gode spørgsmål, om jeg ved det, ikke? Det er jo faktisk et rigtig godt spørgsmål. Jeg stoler ikke nok om. Jeg vil sige, Kraus han har hed vildere ting frem, for det Europa League er trods alt. Det er større end Conference League. Altså. True. Ja. Så siger jeg Atalanta og Sevilla, og så siger jeg Gomez. Lille Gomez. Ja. Okay, spændende. Det ligger jo lidt et pres på mig begge, det håber du ved. Ja, men det var fordi, jeg havde masser af bud over med Roma i Europa League, men jeg ved det simpelthen ikke. Problemet er, jeg tror ikke, jeg får det. Spørgsmålet er, at man selv gør. Jamen, det er også det. Så jeg kunne køre med et eget spil. Jeg burde måske også prøve at lukke dig af i samme tid, men så er det sådan Roma-Atalanta, den er også bare irriterende. Ej, jeg er ikke god til Italien. Det må jeg bare sige. Hvad fanden kan jeg spille der? Den tror jeg bare ikke, jeg får. Jeg kommer ikke til at vinde her, så jeg taber dem, jeg kan. Jeg siger West Ham, Marseille, Dimitri Payet. Ja. Så kan du vinde, Kraus. Hvad siger du, Kraus? Jamen det kan jeg jo, men for fanden. Jamen det er det. Hvad fanden er der? Det er faktisk det gode spørgsmål. Irriterende. Meget irriterende. Du skal ikke være nervøs. Og jeg vil lige sige, da Roma vandt, der var der altså også Conference League. Ja. Okay, men den er jeg med her. Ja, men det var jo ikke sikkert. Der er jo nogen, der kan sejle i sådan noget. Det er fordi. Men for fanden. Ellers må du bare lukke begge af. Ja, okay. Det gør jeg bare lige. Du kan sgu da også vinde på Roma Marseille, JK. Ja, der er nok en grund til, at jeg tog den ovenover. Fair. Roma til Atalanta, den ved jeg sgu heller ikke, om jeg kan. Jeg er bud, men det vil være dumt at gå efter den, hvis jeg måske bare kan finesse den her. Ja. Nu prøver jeg bare at tænke, hvad fanden er ude i Europa League? Jamen altså, der må være en eller anden Sevilla-spiller måske, der lige har sig en tur i Roma. Mhm. Okay. Jeg tror, jeg har en. Det er et vanvittigt shout. Jeg kan jeg tror. Okay. Roma, Europa League, Chris Smalling. Ja. Hvis der er en, der vil tjekke den. Det er rigtigt. Vandt han ikke på Amsterdam Arena? Jeg tænker, han har... Med Mourinho? Jo, jeg tænker, han har vel vundet med United. I 18, eller hvordan fanden det var. Det har han sgu. Okay. Var det vanvittigt? Ej, det er godt hed. Let's go. Altså, hvem havde du på Roma til Atalanta? Hvad med Lukaku eller? Jeg havde også Martin eller sådan noget. Har Lukaku ikke vundet Roma? Ja, det tror jeg da. Nå, men det var fordi jeg tænkte, Kraus, hvis han ikke nævnte den med det samme, så er det fordi han ikke kan den. Så derfor. Det var faktisk fordi det var der jeg begyndte at tænke Europa League vinder, og det eneste der kom i mit hoved, det var Chelsea og Sevilla. Og så lige pludselig kom United, og så sådan, det åbner jo en helt sluse af muligheder. Så var Smalling til okay, den første. Hvem havde du på Roma til Atalanta? Ikke nogen. Wow. Måske, jeg ved det ikke, Kolasinac, om han kunne have spillet i Roma også. Men ellers... Jeg tænker, han har da ikke været til Atalanta, han der. Han spiller i Atalanta nu. Gør Kolasinac det? Det er jeg da rimelig sikker på. What? Nå, hvad med Roma og Marseille? Vedatu. Ja, det var præcis den samme, jeg havde. Det vil sige, det er altså Kraus' mest brugte sætning i TikTok. Det er sådan en sådan. Nå, lad os tjekke nogle løsninger. Og de kommer her. Simon ja. Kjær. Hvor kigger du hen? Ved Atalanta Roma. Ja, true. Mkhitaryan, Rüdiger og Cole. Så du havde desværre ikke nogen de rigtige... Nej, jeg kan bare se. Ingen, den må vi sgu trække ingen tilbage. Ingen er så Cole, goddammit. Der er nogle af de her navne, hvor jeg er okay. Færre nok, hvis man hiver dem.
Ja, altså, okay. Det er nogle vilde navn. Jeg er spændt på, hvis den næste er sværere. Det er interessant. Den burde være cirka samme sværdesgrad, men måske en lille smule sværere. Ja. Prøv lige at overveje Benfica West Ham. Jamen, hvem var det? Det var Jo Mario. Mario. Ja, det, igen, Mario. Den havde jeg aldrig fået. Nej, altså, det havde jeg nogensinde. Ikke. Jeg ved ikke engang, hvem Roberto er. Nej. Det kan være hvem som helst. Ja. Men jeg er fan af Deltarabt nede på Benfica Milan. True. Den er god. Gode navn, der er på listen. Nå, jamen sidste plade. Sygt, ikke? Og lad os se, om Pekka, han har lyst til at få nogle point, jo. Nej. Du kan i hvert fald få æren af at starte, tror jeg. Det er Kraus, skal det. Come on now. Det er Kraus, og så dig og så mig. Så er det samme som før. Ja, det var også uheldigt. Anyways. Okay. Lad os tage et kig. Vi skal... Vi har... Ja, du skal have været på årets hold. Ja. Siden 2005? Og jeg troede, det var år 2005. Ja, jeg tænker, at den der streg bagefter betyder, at det er bare sådan fra 2005 tror, og frem det til... Det tror jeg også. Okay, det kan jeg slet ikke se. Sygt, du kan se den. Nå, og så har været holdkammerat med Ronaldo. Ja. Spillet under Van Raal, spillet under Mourinho og holdkammerat med Bentner. Ligue 1, men du må ikke have været i PSG. Mm-hmm. Sygt, du kalder Guardiola for Mourinho. Jeg skulle også sige, hvor... Sagde Mourinho ind han. Quinn. Nå, ja, Guardiola selvfølgelig. Yes. Ja, okay. Jeg er lidt irriteret over, at Van Raal han skal tilbage. Det er han jo også på hjemmesiden, og jeg hader hver gang han dukker op. Jeg skal Van Raal. Nå, men det skal jeg da bekymre mig om. Det er... Ja. Kraus, time to shine. Ja. Nu vil jeg gerne prøve ind i midten for en gang skyld. Så jeg siger Chelsea og trænet af Pep, og siger Sterling. Raheem, the dream. Ja, Raheem Sterling. Sterling. Okay. Så siger jeg Ligue 1 og Chelsea, og så siger jeg Eden Hazard. Lad nu være, Pekka. Stop nu. Jeg synes, det er godt at lukke ned for det der Chelsea. Der. Det er godt Stop nu. Hvad har jeg gjort, Kraus? Stop nu. Du ødelægger mine chancer. Okay, hvad skulle jeg bare lade være med at sige noget så? Ja, bro. Hvor er vi så henne? Ej, jeg vil nok gerne undgå ham for en Ralmarkeren der. Bentner har sgu også været lidt mange gode steder, vil jeg sige. Så er der Guardiola og Ronaldo, og jeg føler, den burde være sådan psykopat oplagt. Okay, jeg keder begge for meget. Nej, jeg er træt. Hvad fanden er der ellers af klubber i Frankrig ude på LG? Der er jo ikke nogen, mand. Der er jo et par stykker. Ja, jeg kender også nogen. Okay, jo, så tager jeg Ligue 1 og Ronaldo, og tager Karim Benzema i Lyon, til folk, der var i tvivl. Mm-hmm. Ja. Bum, så er jeg sgu i gang. Det udlægger mine muligheder sådan rimelig fucking meget. Det er jo, som man ser på det. Mm-hmm. Ja. Kom, Kraus. Du er jeg ting. Jeg siger... Jeg vinder ikke den her, det er helt sikkert. Ej, jeg tror sgu også, jeg... Jeg er på spand. Jeg går ud fra, at det her det må have været sket. Så jeg siger holdkammerat Ronaldo. Ja. Og jeg siger trænet Pep Guardiola. Mm-hmm. Og så tager jeg den gode gamle Xabi Alonso igen. Og han er ikke under Guardiola i Bayern. Jo. Jeg skulle bare lige lægge ham til Madrid, men det er rigtigt. Sygt. Right, begge? Ingen idé, man. Jo, det passer. Det skal okay. Tænker, så skal vi jo lukke ham for hver vores side, kan man sige. Okay. Jamen altså, jeg udlægger jo bare mine egne chancer, så. Du kan da køre Van Raal. Jeg ved ikke noget om Van Raal. Ja, okay, men det gør jeg heller ikke. Der var en grund til at købe modsat. Okay, vi er enige om, at Van Raal han er hollandsk landstræner, ikke? Jeg er ikke sikker på, at det tæller med herinde, men jo, prøv dig frem. Det okay. Ja, så siger jeg Van Raal og Pep Guardiola, og så siger jeg Nathan Aké. Det er jo rigtigt. jeg laver ikke reglerne. Ikke raffet med tørt, men det er jo en bag. Okay, Kraus siger du, og siger fucking Xabi Alonso for 17. gang. Ja, det er faktisk definitionen af tørt. Come on, Jokko, come on. Så har vi en Guardiola-spiller, der skal have været på årets hold. Ja, hvis nu bare han havde trænet et godt hold igennem tiden, så kunne det være, at han havde haft nogle gode spillere. Det kunne være, at han havde haft en fra Argentina, måske. Mm. Ja, jeg tror, jeg går med Lionel Messi. Først vi tjekke på det? Umuligt. Nej. Okay, jeg siger Messi. Og så håber vi, at han har finesset en plads på et tidspunkt. Det ser godt ud, den der. Det ser faktisk virkelig clean ud. Kan vi ikke bare stoppe nu? Jo. Wait, så begge, du... Kan du holde mig til Bender og Ronaldo? Ja, kan jeg det? Kan du det? Kan jeg det? Kan du det? Det kan jeg godt. Det kan jeg godt. Ej, kan du det, Jokko? Selvfølgelig kan jeg det. Umuligt. Ja. Selvfølgelig kan jeg det. Jeg bliver snydt af, at han står nede i en FCK, tror jeg. Jeg tror... Ja, okay. Mm. Men altså igen, lige så snart der er bare lidt Arsenal indover, så kugger jeg bare. Og han er jo meget gej. Ja. Ja. Altså Bender. Ja, ja. Mm-hmm. Så Kraus, do your thing. Så satser jeg på, at du kan den, JK. Det er sygt. Så må jeg lade dig beslutte, om du vil have begge til at vinde eller ej. Så kører jeg mit eget show. Så lader jeg begge vinde. Sejt. Så siger jeg, hvad siger jeg? Jeg siger Chelsea og Holland, og vi går med
Van Ginkel. Ja, okay. Det er dejligt at få nogle nye navne frem. Mm-hmm. Nå, er det mig? Ja. Nej. Jo. Nej. Nej, det er dig. Nå, så kan du sgu da vinde. Wait, er det? Jamen, altså, Kraus, lige meget hvad, det var jo enten mig eller begge, og en af os kan jo vinde, så det havde jo lige meget hvad, så forstod jeg ikke, du ikke kørte ned og lukkede bare en af os. Oh ja, du kan sgu da også vinde der. Ups. Altså, det gav aldrig nogen. Nå, det har jeg faktisk ikke engang set. Kraus, man. Det er selvfølgelig træls. Ja, men det er fint. Jeg gad ikke have Watch Time alligevel godt. Det er fair nok. Ja, altså, men jeg ved det ikke. Det værste, jeg undgik mig også, fordi jeg tror faktisk ikke engang, jeg ved det. Så, det er ligegyldigt. Okay. Altså, hvad er holdkammerat og band? Ja. Okay. Jeg har en masse bud, men jeg har ikke noget, hvor jeg er 100% på det rigtigt. Nej, okay, fair nok. Men jeg skulle ikke sige, at du kunne vinde for helvede. Det er jo dumt. Ej, det er skidt. Jeg var helt blank, fordi jeg har lige prøvet at tænke hele Bentners karriere igennem, og det går ikke særlig godt. Jo, det kan jeg sgu da godt. Ja. Er det ikke bare at sige sådan... Chiellini? Jo, det er nemlig Chiellini. Mm. Og det var også Buffon, og det er... Ja, det var det. Ja. Præcis. Jeg havde lige glemt, at han var i Juve. Jamen det er det. Jeg kunne godt mærke, at du ikke tænkte der sådan, det kan simpelthen ikke passe, du misser den. Jeg sad og tænkte på spillere, han spillede sammen med i Arsenal, som så senere kunne have skiftet til Real. Hvorfor tror du, jeg sagde Arsenal? Lå du udelukket for at få dig langt væk fra Juve? Godt arbejde, JK. Jamen det virker ikke, når Kraus og dig i samarbejder. Altså for helvede, mand. Det var sådan en rigtig charity episode, hvor alle lige skulle have en sejr hver og sådan noget. Ej, det er til at brække over. Kommer begge. Ja. Nå, hvad ellers? Altså sådan, Bentner og Chelsea. Jeg ved ikke, om han overhovedet noget at spille sammen med... Altså, han har spillet på landsholdet med Christian Poulsen. Hvad med Fabrik? Men, hvad med Fabregas? Hvad mener du med Christian Poulsen? Nej, never mind. jeg var lige i Liverpool der. Jesper Grønkjær. No. Har de ikke spillet på landsholdet? Eller har de overhovedet noget af det? Har de ikke lige noget af det? Hvad med sådan noget som Ashley Cole? Det er jeg ikke sikker på. Ikke fra første kampe, for det han skiftede ved 5 til Chelsea eller sådan noget. Det er derfor, jeg tænker... Jamen, altså Fabregas er rigtigt. Ja. Fabregas er rigtigt. Der var jeg bare ikke udsat. Men jeg tænker, den som Kraus han kunne have vundet på, det var FIFA World XI, og så Ligue 1, som ikke er PSG. Hvem fanden er det? Hvad sagde du? Altså tæller Mbappé der, fordi han har spillet i en anden klub? Nej, du, jeg tror ikke, de må have været PSG overhovedet. Mm, okay. Men altså, er det ikke bare, igen Hazard? Kunne ikke have lavet sådan en engang? Må den ikke. Hazard, han har aldrig været på årets hold, har han. Hvad med... Det ved jeg ikke. Nej, ja. Hvad med Falcao skulle da? Ja, han kunne godt, ja. Han har vel været i Monaco, og så han har aldrig spillet PSG. Han var på årets hold i, hvad, 13-14 eller sådan noget, jeg har set. Nå, så ville sådan en som Benzema, han blev også til med. Jeg ved ikke, hvorfor jeg lige tænkte, at de skulle have været på årets hold, mens de spillede i den klub. Nej, det er rigtigt. Nej. Ja, så... Men jeg ved så ikke, om Benzema har. Men, jo, han var da på årets hold, det år han vandt Ballon d'Or. Det skulle man jo, tror jeg også. Jo, det ville jeg gerne på. Ja, okay. Ja, nå, men lad os få nogle løsninger frem. Ja, tak. Og tillykke til os alle med en lille sejr i dag. Skal vi. Og lad os se, hvad vi har arbejdet med. Okay. Au, jeg havde faktisk Van Ginkel. Hvad skrev han Van Ginkel? Mhm. Det tilder mig. Hvorfor? Nå, ja, okay. Jamen, jeg faktisk sige, den her, den var sådan absurd nemt forhold til den i midten. Det var klart den letteste, den her, alle sammen, synes jeg. Men altså sådan, hvis I kigger sådan spilinfo, så kan I godt se her, at I ser svedhedsgraden. Ej, det ved jeg ikke, eller bliver den faktisk lysere? Ja, den bliver lysere. Okay, den bliver faktisk lidt lysere. Ja. Men den her, den kunne godt have været rød. Men jeg synes også, at 3'eren var lettere end 1'eren. Altså 3'eren havde jeg et navn til alle, det havde jeg ikke på 1'eren, langt fra. Eller også nogen, vi havde problemer med, det var der vel egentlig ikke, nej. Og okay, jeg vil faktisk sige, nu, jeg suger de her navne til mig for ham Van Raal der. Fordi han irriterer mig grænseløst. Hvor har han haft, altså har han også været i Bayern? Må jeg lige sige en ting, Morten? Neller har kun skrevet navne på Van Gaal og Pep, som ikke er hollandske landsholdsspillere. Så jeg synes, at begge skal diskes for at gå med en hollandsk landsholdsspiller. Jeg synes, du skal diskes for at lade begge få sejren. Enig. Du bad jo selv om det. Det er fordi, jeg vidste, at han kunne blive disket. Så jeg har spillet the long game her. Okay, det er faktisk bra. Begge. Men så tager jeg bare pointet. Jeg vil lade kommentarerne beslutte det, om det er tørt eller ej. Jeg synes personligt, det er meget tørt. Men igen, det er op til dem at vurdere det selv. Men jeg synes, Kraus, din pointe er lort, fordi du sagde under Ronaldo og Pep Guardiola, der sagde du Xabi Alonso. Han står der heller ikke, jo. Det har jo ikke noget med det at gøre. Der kan der bare stå 3 navne. Nej, ja, men der kan der bare heller stå flere 3 navne deroppe. Okay. Det er jo det hele det hollandske landshold, der skulle have stået op. Jeg vil også sige, altså, han har jo stadig været træner på dem. Ja, Kraus. Det er svagt. Kraus, du fik serveret en Chelsea i finalerunden. Ja, det var lækkert. Og du bottler den.
og jeg ville have, nej, jeg ville have sluppet afsted med det, hvis ikke var for jer meddling kids. Og det er fuldstændig sindssygt. Nå, okay, men hvad, har Van Raal været træner i Bayern? Ja. Det må han jo have været, jo. Ja, han for jeg kan se, at Louis Gustavo Ullesit, eller hvad fanden hedder, Ullesit eller noget, så. Ja. Og Lame. Det er en ting, det er godt at lære noget nyt. Lame Møller aldrig på os. Hvornår fanden har han været det? Ingen idé. Altså, han har ikke vundet Champions League med dem i 13, vel? Ingen idé. Nej, det var jo Pankes. Ja. Sikkert. Irrelevant club, det må man bare sige. Nå, anyways, I har været en fornøjelse med, så vi skal jo nu videre og lave videoer på jeres kanaler. Så det ser vi alle sammen frem til. Og hvis I vil se frem til de videoer, tjek dem, der er link til Becker Cross i kanal, eller i deres kanaler i beskrivelsen. Og så kan det godt være, at I skal til at kukke lidt mere af det her Tic-Tac-Toe 3x3 ved fremtiden, for det er faktisk ret sjovt. Det er det. Så, og der er også nogle af os, der gerne vil lidt op på det her leaderboard. Cross, han ligger så, de sidder bare i spidsen igen, må man sige. Så det kan godt være, at jeg ikke skal have med til at grouse i fremtiden. Easy. Det er der flere gode, grunde til. Ja. Nå, anyways, tak fordi du så med. Like, subscribe, og ses vi igen næste gang. Hej.